can't stop this thing we started. You gotta know it's alright. Jeg har simpelthen fået fornøjelsen af at møde Bryan Adams i dag. Lige her ved hans træ ved Aalborg Kongress og Kulturcenter. Tribute til Bryan Adams udenfor. Og store forventninger inde i Aalborg Kongress og Kulturcenter. Han kan stadigvæk synge trusserne af damerne. Jeg tror, det er for begge køn, men er der flest piger, så er det jo også fint. Mere end 30 år efter gennembruddet fylder den kanadiske sanger stadig koncertsale i hele verden. Jamen, altså, jeg forventer selvfølgelig Summer of 69, at der kommer en speciel version af den, og så må vi jo prøve at synge mere, så godt vi kan. Jamen, fordi det er, som han siger, nostalgisk, og fordi det er noget, der har hørt til vores ungdom og de gode dage. Så ja, han har altid været der. Og han skal blive ved med at være der. Med flere end 55 millioner solgte albums, er man selvskreven til at plante et træ i Aalborg. It looked like you were trying it before. That's a, and a flower. A little flower. Little flower. Ready. One, two, up. Sing your way around. What kind of tree is it? It's a cherry tree. Cherry. Yeah, bird cherry tree. Looks like a cherry. Tusind tak. Tusind tak. Speak all right in Danish. Yeah, det snakker dansk. Ja, det snakker dansk. Og når man synger hans sange, er det største selvfølgelig at møde manden selv. Nice. And we're going to see your show tonight. Okay, I hope you like it. We do. Oh, I man, promise you we so do. So cool. So, vil du have noget nu? Nice skal... to finally meet you. Thanks, man. All right, cool. Nice. So, good show. Yeah, man, all the best. You too. Jeg faktisk, hvad sagde han? Jeg kan faktisk ikke huske, jeg tror, han sagde, cool, eller sådan et eller andet. Han virkede nede på jorden og var sådan, fedt, er der sådan et i Aalborg? Så det er fantastisk. De største fans er nok også de mest betænksomme. Jamen, det er jo gaver til Bryans to små piger. Nu skal de undvære far og mand så meget, så har vi tænkt, at så skulle de have lidt at besøge tilværelsen med, når han er væk. Ja, det er Duplo. Lego. Duplo og Lego. Ja. Fordi det repræsenterer Danmark, og det er godt legetøj. So tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman?